Hvad så der, drenge? Det er mig, Jeppe fucking Volddum. Tak for sidst der. Hvor så er det er mig, Volddum. Altså, jeg er så snot dum, man. Fuldstændig blæst, ikke? Jeg skal ikke stå den der ud og trykke her. Det er mere end min pissegule disket. Altså, jeg er jo så snot, og man dum, man. Det er helt utroligt. I kan slet ikke fatte det, altså. Der sker ikke en skid. Ikke en skid. Ja, nu var jo et skyld, hvis jeg virker lidt desperat i mit spørgsmål, men er I egentlig til mænd? Ja, det er jo så et meget følsomt emne, synes jeg. Ja, jeg elsker at spille kødfløjten en gang imellem. Og jeg elsker, når en anden mand piller mig dybt ind i chokolade. Det giver mig sådan en følsom kilderi og produktion af tarmgas. Og den tarmgas styrer lidt som en lattergas. Nå, dejlig. Og den kilder, og den bobler. Og ja, Jay, han kan jo godt slikke mig sådan lidt i rynkerne en gang imellem. Nej, hvor er han dejlig. Og det, ja, det kan slet ikke forklares for, hvor homo jeg egentlig er. Og meget rørende, men ikke, hvad med dig? Kan du ikke også lige at få den bag en gang imellem? Dejligt, du bringer det op, Volddum, altså. Det kan du huske sidste sommer, altså. Det var bare så små. Free boys and a cup. Igen og igen. Knippede hinanden. Jeg har faktisk glasset her, Jake. Kan du huske det? Den her gang har jeg bare ikke fyldt med knæbret sæd, men med spørgsmål fra hele Danmark og Jylland. Her, tag et. Ja, selvfølgelig. Det vil jeg da lige prøve at gøre. Lad mig se. God en, Jylland. Kære Nick og Jay, hvor mødtes I egentlig første gang? Ja, det er jo lidt en sjov historie, ikke? Altså, det var dengang på Pagen. Nu er det jo så lukket, ikke? Jeg kom bare ind, ikke også? Ja, og jeg så ham bare, jeg tænkte bare, ja, jeg skulle stadig lidt lækker, du. Jamen, det var bare dengang, altså. Og så tog det ene ved det andet, og så lige blev jeg ind ude på toilettet, hvor Nick bare bouncede, og jeg kunne bare sådan, altså, boing min pæk, ikke? Altså, der var adskillige vidner på det, altså. Det var jo bare, yeah, mand. Og så har vi jo bare holdt sammen lige siden, ikke? Altså, vi er bare like this. Altså, vi knipper hver dag og sådan noget. Ja. Hvorfor satan? Ja, vi har jo sgu rigtig dejligt, mig, Nick. Men vi har lidt problemer. Nick, han har ikke så stor en pæk, vel? Det gør jeg ikke rigtig lige kan mærke den, Nick, altid, ikke? Og altså, det gør jo lidt ondt. Altså, og det er samtidig, når jeg skal lave PZ-job på ham. Det er sgu ret svært. Altså, det er det virkelig. Men altså, bortset for det går det meget godt. ja, vi har jo Volddum. Ja, det er sgu dejligt, vi har dig og alt det der Free Boys and a Cup. Det er bare skønt. Ja, ved du hvad? Tak, Volddum. Du har virkelig gjort vores liv meget